Uret på ovnen viste 19:12. Jonas så det, ligesom han kom gående hen over gulvet med sin tallerken i hånden, var færdig med at spise, skulle hen og stille tallerkenen fra sig. 19:12. Og pludselig glimtede det bare, og så forsvandt lyset i displayet, lyset i køkkenet, lyset udenfor. Ovnen slukkede sig, komfuret blev helt tavst, køleskabet slukkede sig, computerens blå skærm blev sort, og Jonas gik i stå, som om at manglen på strøm påvirkede hans måde at røre sig på. Et øjeblik så stod han bare stille med sin tallerken, sundede sig dog lidt og fik sat tallerkenen fra sig. Han kunne ane vinduet, lys, en lille bitte smule lys fra vinduet, så han kunne sådan finde rundt i sit køkken. Så da han havde fået stillet tallerkenen fra sig, gik han hen, satte sig ved køkkenbordet, spisebordet, og så sad han der og lyttede. Og hvad lyttede han til? Der var ingen lyde. Det var som om mørket havde lagt et lag hen oven på alle lyde, så der nu var stille. Byen udenfor kunne man selvfølgelig stadigvæk fornemme, men inde i lejligheden var der stille. Selv ude i opgangen kom der ingen lyd. Og Jonas sad der stille og var både glad og angst, og alle mulige følelser kom op i ham. Meget, meget ukendt for ham. Og skræmmende. Han sad op. Det her øjeblik, det mindede ham bare om de sidste mange måneder, hvor hele hans liv var blevet skærm, arbejde. På arbejde var der mere og mere, han skulle, og mindre havde han med sig hjem. Arbejdet skulle bare overstås koldt, upersonligt. Samtalerne, han tidligere havde ført med sine kolleger, var blevet kortere og kortere. Det var som om, der var ikke noget formål med at fortælle. Vennerne, som han plejede at ringe til, jamen, det fik han aldrig rigtig gjort, for hvad skulle han sige? Måske kunne han skrive en besked, men hvorfor? Jonas' verden var blevet lille bitte for ham. Og her siden i mørket kunne han pludselig føle, der er mørkt uden om mig, men der er også mørkt inden i mig. Et tomrum og en følelsesløshed. Så han sad og blev helt fortabt, lagde mærke til skyggerne rundt om i hjørnerne, havde fornemmelsen af, at væggene kom kravlende tættere og tættere på ham. Så kom han til at kigge over til sit store vindue, der vendte ud mod gaden, og der var et flakkende skær, som sådan, han så det sådan lige ud af øjenkrogen, så han måtte hen og kigge. Og henne ved vinduet fra 3. sal kunne han kigge ned på vejen, på gaden, og udsigten var jo selvfølgelig velkendt, fordi udsigt var, som den plejede at være, men det var den jo ikke alligevel, for der var mørkt. Han kunne ane de 3 lygtepæle, der plejede at stå og være tændt døgnet rundt, som lyste lejligheden op for ham om natten. Han kunne ane, de stod der, men der var selvfølgelig ikke lys i dem. Kiosken nede på hjørnet, som var døgnåben, og der var altid leben af folk, der var mørkt. Og biler, der kom ikke nogen biler på gaden, og de få biler, der var parkeret, var bare sådan nogle, altså han kunne se sådan konturerne af bilerne langs fortovskanten. Jonas satte panden på ruden og stod bare. Igen den der fornemmelse af en blanding af angst, men også af en ro, som han ikke havde kendt til i meget, meget lang tid. Jeg stod med panden og kunne bare mærke, altså følte den der kølighed på panden og slappede af. Og så kiggede han op, og op mellem husene kunne han se himlen. Nattehimlen fyldt med stjerner. Og han blev helt benovet og kunne pludselig mærke, hvor lang tid det var siden, han havde set
noget så simpelt som en stjernehimmel. Det var som om, at hele byen bare havde overtaget alt for ham, og han havde glemt alt om, at der faktisk fandtes en himmel. Det var som om, at nu først, hvor alt andet var væk, kunne man se det smukke, som jo sådan set lige var oven over hovedet på ham. Han stod der og nød bare stjernerne. Han gik tilbage og satte sig ned igen, og han vidste simpelthen ikke, hvad han skulle stille op med sig selv. Han tog sin telefon. Det kan være, at der er nogen, der har givet mig en besked, men 2% strøm var der på telefonen. Så et øjeblik efter, han havde fået skærmen til at lyse, gik den ud igen. Vinduet, der var noget dragende ved de der vinduer. At være inde i lejligheden, hvor der var mørkt, det var stadigvæk sådan lidt skræmmende for ham. Han var selvfølgelig godt klar over, at der ikke var noget ondt i hjørnerne, men følelsen af mørket og skyggerne, der sådan krøb langs væggene, var alligevel noget skræmmende for ham. Men det der vindue, det var dragende. Så han måtte op igen over og kigge ud. Og mens han stod der og kiggede, opdagede han, at i huset lige over på den anden side af gaden, der blev der strøget en tændstik, og et lys blev tændt. Lyset blev stillet i et vindue, og øjeblikket efter, i vinduet lige ved siden af, blev endnu en tændstik strøget, endnu et lys blev tændt, og blev stillet i vindueskarmen. Og det skete også en tredje gang. Tændstikken blev strøget, lyset blev tændt, lyset blev stillet i vindueskarmen. Jonas kunne se, at der var en person, han kunne ikke se, hvem det var, eller noget. Han kunne bare fornemme, der er jo selvfølgelig et menneske bag de her lys. Og han kunne se, hvordan mørket i nabolejligheden, eller lejligheden overfor, hvordan mørket blev opløst af lyset. Jeg må finde mig et stearinlys. Og Jonas, han vidste, jeg har nogle lys et eller andet sted, men hvor det var, det havde han ikke helt styr på. Han vidste alt om, hvor han havde sin oplader og sin powerbank og sin alle mulige elektroniske aggregater, men stearinlys, men han var helt sikker på, at der var nogen. Så han famlede sig rundt i køkkenskufferne, og ganske rigtigt, inderst i en af skufferne fandt han en lille kasse med 4 stearinlys i. Det ene var skævt, det andet var knækket. Men det tredje og det fjerde, det kunne altså godt bruges. Og han måtte lede videre i skuffen og fandt sig en lighter. Og af urensagelige årsager, så havde han altså en lysestage stående i vindueskarmen, så han kunne gå hen, stille lyset i vindueskarmen, lighteren frem, tænde lyset. I det øjeblik, han tændte sit lys, kunne han i vinduet se genspejlet af sig selv, hvordan han blev lyst op af det her stearinlys. Og hans blik faldt over i vinduet overfor, hvor der også var tændt lys. Og der så han en kvinde, der stod, og de fik øjenkontakt der på tværs af gaden, på tværs af mørket. Og kvinden løftede sin hånd og hilste. Og først så havde Jonas sådan lige en fornemmelse af, nej, det gør jeg ikke det der. Og hvorfor skulle jeg det? Og skal jeg til at tage kontakt til hende? Og nej, det er for besværligt. Nej. Men der var alligevel noget. Der var en forbindelse ved at stå der på hver sin side af gaden med lyset. Så Jonas løftede også hånden og vinkede. Kvinden overfor smilede til ham, sådan anerkendende. Vi har set hinanden. Uden forventninger, uden noget som helst. Der var bare skabt en menneskelig kontakt. Jonas kunne genkende hendes ansigt og tænkte, ja, det er jo en af de personer, jeg har set masser af gange på gaden. Jeg genkender hende, men jeg kender hende ikke. De stod stille lidt, smilede til hinanden. Så vendte kvinden sig om og gik væk fra sit vindue. Jonas blev stående et øjeblik og håbede måske på, at hun kom igen. Det gjorde hun ikke. Så han tog sit lys, gik over, satte sig ved bordet og havde nu lyset med. Og alene det ene lille lys, han nu havde med sig over til bordet,
gjorde, at stemningen i rummet blev anderledes. Og inderst inden vidste Jonas også godt, det var nok ikke kun stearinlyset, der skabte en anden stemning. Det var nu også nok den lille hilsen til et andet menneske tværs over gaden. Et lille lys i mørket her. Så Jonas blev siddende og kiggede på det her lille lys, og ganske uventet og uønsket kom strømmen tilbage. På et øjeblik var der blip og dyt og skærme og ovne og display, hist og pist og en lettelse. Ja, eller nej. Så Jonas skyndte sig gå hen og slukke alt, hvad der slukkes kunne, og beholdt så bare sit lille lys, satte sig ned og sad der i ro. Det var det.